Mathias, det var slutspilskamp nummer 3, og hjemmebane, det er bare et helt andet dyr for jer. Ja, det må man sige. Det er dejligt at komme på banen, og det er dejligt at spille ud foran fansene, så ja, det hjælper altid. Slutspillet, vi bliver ved med at snakke om det. Det er helt specielt dyr. Spændingen inde i jer som spillere, spændingen i omklædningen, spændingen på isen. Er den at sammenligne med noget som helst fra grundspillet? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er noget helt specielt. Det er det, vi glæder os til hele sæsonen. Og ja, jeg synes stadig, vi mangler lidt for at finde det helt rigtige slutspilshockey. Vi blokker ikke nok skud derude, synes jeg. Jeg synes, de får for nemme skud ind på mål op på bakkerne, og de er gode til at styre den. Så vi skal lidt mere ind i noget slutspilshockey og få blokket nogle flere skud. Så, ja. I forhold til de kommende kampe, er I ved at have spurgt jer ind på, hvordan Frederikshavn skal takles? Det håber jeg. Vi spiller godt, og vi har et godt hold til at burde kunne spille noget god hockey og gerne spille noget mere med pucken. Jeg synes ikke, vi har fundet melodien helt endnu, i hvert fald i 60 minutter, så det håber jeg, at vi kommer tættere på fredag, og det er bare ud at arbejde hårdt og kæmpe for hinanden. Og vi ved, hvor godt vi kan spille, og jeg synes ikke, jeg synes ikke, vi har været deroppe endnu. Jeg synes, vi har en del mere at give af, og det skal vi gerne til at få frem nu. Så kan vi næsten stille spørgsmål med den anden kant. Er Frederikshavn der at have spillet jer ind på, hvordan I skal takles? Nå, det ved jeg ikke. Jeg synes, ja, de er kommet hårdt ud og spiller deres chance, og vi skal tage det lidt mere stille og roligt og prøve at holde lidt mere i pucken, spille hinanden og hjælpe hinanden derude, og i stedet for at smide den for meget væk. Hvis vi skøjter noget mere for hinanden, så er vi gode nok ishockeyspillere til at kunne holde noget bedre i pucken. Kan I mærke supporterne? Ja, bestemt. Det er fedt at være derude. Der er god tryk på.